Det er vigtigt med tolerance, fordi det er det, der får livet til at gro. Det er det, der får livet til at udvikle sig. Det er det, der får alle nuancerne og farvespektrene frem. I det øjeblik, vi lever i et intolerant samfund, så visner tilværelsen ind. Livet går i stå, bogstaveligt talt. Kan det ikke være sundt nok, at vi er lidt skeptiske over for ting, vi ikke kender? Jo, men en ting er skepsis, og en anden ting er ikke at acceptere, at folk, der er anderledes, også er her. Og i det øjeblik, at tolerancen træder ind som fortegn i forhold til andre mennesker, så opdager man jo også, at der om det menneske er mere at sige, end at det for eksempel har en anden farve eller en anden religion, end jeg har. Hvad synes du om, at borgmesteren og et samlet byråd går ud offentligt og vil hylde tolerancen? Jeg synes, det er både nødvendigt, og jeg synes, det er et fint skridt, fordi i det øjeblik, vi ikke engang imellem besætter os på, hvem vi er og hvad det er for et samfund, vi lever i, og hvad der skal være præmissen for det samfund, så kan vi jo havne i en situation, hvor det i stedet for bliver intolerancen, der kommer til at føre det store ord. Og hvad er din opfordring til folk i Aarhus? Ja, det er, at man skal deltage på den ene eller den anden måde, støtte arrangementet, komme eller i hvert fald så på anden vis give udtryk for sin støtte.